Bare sådan, seriøst, det splatter vi med her! Ja, ja! Men vent, mangler vi ikke noget? Chips! Skal vi ikke til ned og købe nogle chips? Vi har ingen chips. Her er kort over skolen. I er her. Og penge skal være her. Vi er nødt til at gå den her vej, så kommer vi ind her, hvor der er en dør. Den skal vi igennem. Når vi kommer igennem den, så er der muligvis vagter. Når vi har dræbt dem, som vi nok er nødt til, så går vi videre, og der er gyserne. Det er dem, vi skal have. Fucking lortebrænder! Hvorfor kan vi ikke bare smøre det hele? Det lægger meget opmærksomhed. Jeg kan sagtens knække koden til sikkerhedslåsene. Den skal lige være tilsluttet til netværket. Okay. Kodelås nummer 1. Enkryption MD5. Det kommer til at tage lidt tid. Slap dog af. Rolig nu. Du kan sikkert vælge min computer. Vi går lige ind til netværket. Hold øje med deres sikkerhedskamera. Okay. Vi går lige ind på kamera 1. Der er lige nogle vagter herovre og her. Ja. Har du ikke så hende, der sidder derovre? Ja. Okay, vi ser lige fra en anden vinkel. Kamera 2. Okay. Jeg går hen og tager hende her. Så går du hen. Du går hen. Jeg går bare hen og tager ham der. Ja, hen over. Og du hjælper ham. Ja. Er det okay? Let's go.
lige lidt værd. Du skal ikke spise chips lige fra frokost. Er I tosset?